Men jeg synes jo, det er en god idé at samle aktiviteter for unge et sted. Man hører tit, at det ikke sker noget som helst i Roskilde. Roskilde er død, men i virkeligheden så sker det faktisk rigtig mange ting. Og det har en tendens til at drukne. Altså hernede på Gimle har vi omkring 400 arrangementer på et år, og af dem så er det jo rigtig mange koncerter, der er relevant for unge og også natklub-arrangementer. Men vi synes, det er svært at markedsføre det, fordi vi har så mange målgrupper i forvejen. Så hvis det var en kanal, hvor man vidste, at man kunne ramme de unge i Roskilde, ville det være fedt. Absolut. Altså, det ville jo være en genial markedsføringskanal. Så vidste vi, at vi ramte de unge i Roskilde, i stedet for at skyde med spædehavn over det hele, for så kunne man ligesom komme i kontakt med målgruppen direkte. Jeg tænkte at lave den her app, og vi vil så høre, hvad du synes om den, om den egentlig kunne have nogen gavn for selve forretningen her. Ja, det vil jeg mene, at det vil have, især hvis man får nye produkter eller nye varianter af kager, eller en ny kaffe, sommerkaffe eller andet, så var det måske en måde at promovere. Og lægge det op på, op på siden. Altså alt efter, hvor mange personer I har inde på siden, eller der har appen. Altså, det vil jo ikke gavne så meget, hvis det kun var 20 personer. Nej. I forhold til 1000, der har den. Så det handler selvfølgelig også om hvor godt vi får brandet. Det lyder som en god idé. Vi har også lavet den her app, som gerne skulle samle folkene i Roskilde, og vi vil så høre, hvad du synes om den. Jamen, jeg kan rigtig godt lide ideen. Vi har jo lidt det samme i Roskilde Live, men hvis man kunne komme op med en app, der måske dækkede de mere spontane aktiviteter, det der bare foregår lige her nu, så nogle har vi mange af. Hvis man kunne ligesom lave et produkt, der egnede sig til, at man kan sige, hey, nu sker der bare lige det her, lige nu komme. Og så ud fra sådan et eller andet ønske eller et formål, at vi gerne vil have mere liv i byen, at vi gerne vil have lidt mere spontanitet, og at alle, der downloadede den her app, var nogen, der gerne vil bidrage til at skabe mere liv i byen. Så er der et formål. Tror jeg så, at den kunne gøre noget for selve stedet her? Jamen, vi har hele tiden en udfordring med, at vi får ikke lagt vores aktiviteter op, fordi de netop er spontane. Så folk kan nogle gange have svært ved at vide, hvad der foregår på Insp. Så sådan en app kunne måske hjælpe på at sige, jamen lige nu, der er der det her, eller om 3 kvarter, så starter det her. Så sådan en spontanitets-app vil trække flere gæster hertil, det er jeg sikker på.